Hej og velkommen til Arbejde Arbejde Glad. Jeg er svært, Christian Jø. Der er sket masser af ting siden det sidste afsnit. Der er kommet sne. Jeg kunne betale min husleje. I dag så skal vi snakke med en fra Kunstfonden, hvor vi skal snakke om kunst. Det bliver interessant, selvom jeg ikke ved, hvad kunst er. Og til dig, Diana. Hej alle sammen. Jeg hedder Diana. Jeg sidder sammen med Tina, som er ansvarlig for Kunstfonden. Velkommen til, Tina. Mange tak. Hvordan er det at arbejde for Kunstfonden? Jeg synes, det er faktisk rigtig spændende. Jeg ser en hel masse forskellige kunst hver dag, og jeg møder rigtig, rigtig mange søde mennesker, der gerne vil låne kunsten. Så jeg er rigtig glad for at arbejde med kunst. Ja. Hvad laver du for Kunstfonden? Jamen det, jeg laver, det er, at jeg er ansvarlig for Kunstfondens hjemmeside. Hjemmesiden, det er så alle lånerne, de kan gå ind på en hjemmeside og se, hvad for noget kunst vi har. Hvad for noget, der er udlånt, men hvad for noget, der også kommer hjem igen. Så låner jeg kunst ud til virksomheder og private og offentlige virksomheder i Slagelse Kommune. Og det gør så, at jeg møder rigtig, rigtig mange mennesker hver dag. Og mange positive og meget glade mennesker, der er glade for at få noget kunst til deres vægge. Mm. Fordi mange kommunale virksomheder, de har så mange hvide vægge. Og det er ikke særlig hyggeligt at se på. Nej. Så når jeg kan hjælpe dem med lidt rigtig flotte billeder og nogle rigtig flotte farver, så bliver de glade for mig. Hvad betyder det for dig at samarbejde med Kunstfonden? Jamen det betyder rigtig meget, fordi når man har et godt samarbejde med nogen, så bliver man også glad. Og jeg kan rigtig godt lide at fortælle om det kunst, jeg har, og jeg kan godt lide at vise, hvad vi har. Men må jeg lige sige én ting omkring kunst? Ja. Fordi det der med kunst, jeg kan ikke lade være. Det kan jeg ikke. Jeg har et lille billede her af et kunstværk. Jeg vil egentlig ikke sige så meget andet om det, end jeg vil egentlig gerne høre, hvad du tror, det her kunstværk hedder. Hedder? Oh my ja, hvad God. Det hedder. Det ved jeg faktisk slet ikke, altså. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Nej. Har du et bud? Nej, faktisk ikke. Jeg kan fortælle dig, at det hedder Mennesker i jordbærbed. Men det vil jeg bare sige, kunst det kan være rigtig, rigtig mange ting. Altså, der var et barn, der engang fortalte mig, at det kan godt være, at der sidder nogle af de der mennesker, man kan se skyggerne af, ja. Der har spist, været ude og spise jordbær i jordbærbed. Måske okay. Skulle der have været i jordbær engang. Måske ja. Gemmer der sig jordbær bag en af menneskerne. Okay. Det ved man ikke. Nej. Så vi ved ikke, hvad kunstneren har tænkt, da han lavede det her. Så ja. Det var bare sådan en lille ting. Jamen, det var så det. Jamen, tusind tak, du har lyst til at være med, Tina. Selv tak. Selv tak. Du er glad for at komme. Og jeg håber, I vil se mere på vores program Arbejde, Arbejde, Glad. Så vi ses. Hej. Det var rigtig, rigtig spændende. Så er det godt, at jeg fik lært noget om kunst, som jeg nok ikke får brug for det alligevel. Men så jeg håber, at I vil se med på det tredje afsnit Arbejde, Arbejde, Glad. Og jeg håber virkelig, at der kommer et tredje afsnit, fordi det er sjovt. Det har ikke så mange, der ser med, desværre. Men vi ses. Hej hej.